Alles gut. Guckst du rein.
den Oliver, der Oliver. Samme sted, Mikas. De indbarmer. Thank you.
Til Oliver! Time out, spring! Godmorgen. Godmorgen. Hvad sover de? Skridt, vores bold. Okay. 10 sekunder, dreng.
Fibbit. Husk at springe lige op i luften, så du ikke overtræder. Det er godt. Og brug benene lidt mere. Kig på bolden. Altid. Altid. Altid kig op på bolden, Gabi. Kald jeres mand, den dækker I! Hvem er på 14? Hvem er på 14? Jeg var 14. Kom igen, Mark. Er det fint? Pas på, Oliver.
helt op, helt op. Han må ikke drible. God grab, dreng. Godt for 2 point. 2 point er bedre end 1. Bold i siden. Bare se top, Benjamin. Kom den derovre? Hvad? Hvordan kom den derovre? Der var en eller anden, der swipede, og så fik han ikke fat i. Stor jobbe. Kan jeg også, mand? Lad mig på! Der var pressure. Pas på med at vise. Kom da, dreng.
det er der. Det er hvidbold. Der er ikke jumpbold på fod. Hjælp! Lock af! Heads up, John. Too easy.
Op. Jeg tror faktisk, det er nummer 14, jeg skal have ind. Nej, nummer 14 er inde. Det var mig. Hvad var Mikas? Bertram. Skal du skynde dig forbi kameraet? Op mere. Hold. Nå,
Thank you.